Ordblindhed kan ikke ses med det blotte øje. Derfor kan det være svært at forstå. Jeg troede, man kun var ordblind, når bogstaverne hoppede og dansede og slet ikke gav mening. Men forskning viser, at ordblindhed findes på mange niveauer. Nogle former er meget tydelige, mens andre er svære at få øje på. Det anslås, at 400.000 af os danskere er ordblinde, og du kan få den bedste hjælp, hvis din ordblindhed bliver opdaget tidligt. Når du får øjnene op for din ordblindhed og accepterer den, kan du arbejde målrettet med den. For mange er det en stor lettelse at få sat ord og handling på. Nota. Bliv klogere på ordblindhed.